Velkommen til. Det er Magnus og Jens, og vi spiller til daglig Techball. Og der har vi fokus på kamptræning, da vi skal til turnering her på mandag den 1. april. Præcis. Følg med. Det var det fra vores træning af Nyråd. Husk at like og subscribe på Brisets YouTube-kanal. Og hvis I gerne vil have noget fodboldudstyr, f.eks. sådan en techbord, vi lige har spillet med, så kan I hoppe ind på britishop.dk og finde alt muligt fodboldudstyr derinde. Og hvis I vil med til en dag eller tre dages camp med Brisa og Vips fodboldskole, så kan I hoppe ind på britishop.dk. Fedt, I så med. Hey. Vi ses.